Lad mig se, lad mig be dine øjne og dit smil, det står. Lad mig se, hvor du går. Du er det bedste skål. Baby, lad mig sige, baby, lad mig blive I dine tanker, i dine drømme, forstår du, hvad jeg siger Baby, lad mig blive, baby, lad mig sige Det er dig og mig, mig og dig for altid Dit hjerte, det slår, når det banker du er altid i mine tanker, mit liv det går til, men når du skriver til mig, så går det godt. Du viser hvad du gør, du viser altid det der skal til, og jeg ser på dig, du ser på mig, bliver jeg klar over at jeg elsker dig, baby lad mig sige. Lad mig blive dit navn igen Du er det bedste jeg ved Den bedste ting Hvis du kunne se det, så smil til mig Baby lad mig se Lad mig blive, lad mig blive dit navn igen Hvis ikke jeg kan blive det Er jeg glad for at have kendt dig Det startede med vi skrev sammen jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Men så skete der noget. En forelsket ting i mig. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre, når jeg så på dig. Så på mig. Nu får jeg ikke så meget mere at sige. Du er pin i mit liv. Den jeg vil have. Hvis du nu en ser mig, så smil til mig og det til dig. Du og jeg vil altid høre sammen, når det er, vi ser hinanden. Baby, lad mig blive. Baby, lad mig sige, det er dig og mig. Hej og mig for altid. Baby, lad mig tro. Lad mig være din tro. Det er os to for evigt. Hvis du forstår, hvad jeg siger til dig, må du ikke hælde mig, jeg skal kun dig. Hvis du virkelig forstår mig, vil jeg gøre alt for dig, hvis du kunne sige ja. Det her er en bøn om kærlighed, det her er et liv om den værstehed. Jeg er ikke speciel, jeg er ikke god, men jeg vil altid elske dig, hvad jeg tror. Hmm lort. Det var lidt en god melodi. Hov, knap tager jeg nu.